Vil du have Versinger-merch? Du kan få t-shirts, hoodies, sokker, drikkedunk og meget mere. Find det på versinger.com. What? Måske. Okay, det skulle jeg. Tror, vi skal finde ud af, hvad det er. Okay, jeg er her, herovre, hvor det var, at den desynkede åbenbart. Du skal ikke ramme min bil. Åh, oh, flyt dig dog. Du kan ikke bare slå. Du kan ikke sådan der. Au. Look at me, I'm the captain now. Au, for jeg slog hovedet så meget. Hvorfor døde du af det der? Jeg slog hovedet jo. Okay, jeg kan ikke forklare det. Det er så sjovt, du. Grib den her. Au, du drømmer. Ja, du er død. Er I klar, drenge? Ja. Prøv lige at se, hvor mange penge vi kan tjene. 1,1 million på Madrato Files. Og så et sekundær kan vi tjene 3,3 millioner. Ej, jeg glemte at købe armor. Ej, det var fejl. Køb. Har I købt? Ja. Kan jeg trykke confirm? It's time to make your move. Gå med en lille svømmetur, boys. Go, team. Hvorfor er jeg ikke med egentlig? Du står der om bagved. Ja, jeg står der. Jeg skal på bagskobet. Det bliver så vildt, det her. Yes, let's go. Ej, det der dansker flag foran. Det, jeg kan ikke huske, jeg har valgt, det skal være der, men jeg er glad for, at det er der. Så er det nu, boys. Det er godt med Dannebrog. Det repræsenterer... At vi er kommet for at sejre. Hey, vi er lige nødt til at vente på Versinger, han er hvad langt mener du? Ud. Jeg var lige bag dig. Nå, du var der, okay. Sådan. Okay, vi må ikke gå så hurtigt. Det går. Så. Så er vi inde, er vi igennem? Yes, bare skub til. Skub. Sådan. Let's go. Og så svøm. Ja, vi er fremme. Hvad skal vi her? Hvad så? Følg efter mig, boys. Ja, kommer nu. He know the way. Vi sniger vi os ud. Vi sniger os ud. Stil. Har vi stadig det dumme svømmefødder på nu? Sådan, det er nu det gælder, og vi, hvad for nogle våben har vi? Vi har en kniv, vi har en assault shotgun. Tag, vi har suppressors på, by the way. Skal jeg bare lige tage ham der? Ja, gør det. Så er der nogle penge herinde. Ja, hvordan kommer vi herind? Der skal vi... vi har ikke keycards til at unlock den der dør, det er uheldigt. Hvorfor har vi ikke det? Jeg har ingen idé. Se, det er jo uheldigt. Det er jo lidt uheldigt. Det kan være, vi kan finde... Jeg kan skyde ham der, det er op, hvis det er. Ja, der er nok en af guardsene, der har det. Vi skal skyde vagt deroppe. Det handler om at holde godt øje med kortet, fordi hvis de opdager, så er vi... ja, så er det ikke så godt. Aha. Jeg ser, at man havde et eller andet. Så ved jeg ikke, hvad der sker egentlig, men ja. Ja, så bliver de nok bare alertet, og så, ja, så bliver det sværere. Ja, så lad os prøve at gøre det så sneaky som muligt. Hvad med ham? Der er sådan en... Dødninghoved, mand! Jeg tror, han har mere liv. Det er måske sådan en... psykovagt. Med en minigun eller eller andet. Er der en vagt herovre, der vil have set ham, vi har skudt her? Og et godt skud, mand. Ja, han har en minigun, ham der. Ja. Du tager ham der længst væk i den grønne, jeg har tager ham i den røde på nu, og vi tæller 3, 2, 1 nu, og så på nu. Jeg tæller ned, jeg tæller ned. 3, 2, 1, nu. Elegant! Der er keycard. Sådan. Kommer en gunne her. Jeg ved ikke, hvor han går her. Det vil ikke være nemmere, at vi bare nakker dem alle sammen. Okay, der kommer en igennem her, ham kan vi vel også skyde. Ja, hvis du rammer på første forsøg. Det gør jeg. Der er nogle flere, der er røde. Jeg ved ikke, hvad det betyder. Vent, nu går han væk. Nå. Oh crap! Hvem er det, okay, prøver? Jeg fik ham. No! Ham der lige ved siden af os hørte ham inde i bygningen! No! Men gud, du sagde, at jeg skulle gøre det, og så gør du det! Ja, men jeg blev alt for fristet. Nå, men så bliver det også lidt aggressivt. Det overlever vi også, bare roligt. Det var min fejl. Okay, det var dumt af mig. Okay, ja. De kommer her lige med. Okay. En granat. Hvad kan vi bruge en maske til? Grib granaten! Så kan vi stoppe det, ikke det også? Det er smart. Ja. Godt nok. Jeg er inde ved det første der, hvor jeg har fundet et hemmeligt pengeskab. Fyldt med penge. Helvede. $78,000 var der inde i. Ah! Hvor kom ham derfra? Jeg ved det. Hvorfor tror jeg ikke super heavy armor? Ej, idiot. Snacks. Sådan, jeg har et nogle flæskesvær. What? De ser mig igen. What? Kønne, hvordan kan du dø igen? Fordi jeg står i spawn, og så ser de mig igennem tre træer. Jeg har ingen idé, hvordan det er sket. Det er my bad, men jeg har ingen idé, hvordan de rammer mig. I har gode øjne, Kønne. Rulfald. Okay, jeg tror, jeg er kommet ind igennem en ting her. Det er den, vi skal igennem. Den kommer jeg op? Nå, det var den. Nå, det er den der vault der, okay. Ej, jeg kan ikke komme ind. Altså, der er et medkit bag jer i pengeskabet. Nå, det er fordi, jeg skal matche tre. Jeg troede kun, jeg skulle lave en. Jeg skal lave sådan nogle fingeraftryk-ting, og jeg er på den sidste nu. Okay, jeg skal lige maleriet ud her. Det skal vi også have med. Det er noget værd. Godt, stjæl alt, hvad vi kan få. Her. Og der sker den der vej. Og gerne der. Sådan der. Jeg er der næsten. Jeg tror, jeg er der nu. Jeg har stålet maleriet. Nej, så det var mange penge. Hvad med kønne, skal han så bare spektate? Det ved jeg ikke. Lige nu der sidder jeg hygger. Sådan. Into the vault. Kønne stod, det er din skyld, Dengo. Ja, det ved jeg godt. Det var dumt af mig.
Ej, kønne, det der kæde. Vi skal næsten starte forfra, så. Nej, det er fint nok, det er fint nok, det er fint nok. Nå. Det er heller ikke nemmere, når vi kun er to, kan man okay. sige. Jeg skal have låsen op. Jeg skal have låsen. Jeg stjæler det, der skal stjæles her. Der bliver skudt. Hvad med den her lås? Skal vi... Har du det andet keycard? Jeg har nej. Men jeg hacker lige den her keypad her. Jo, jeg tror, Værsinger har et andet keypad. Værsinger, du er nødt til at... hjælp, Dengu! Ja! Hvorfor one-shotter de ikke jer? Det ved jeg ikke. Jeg tror lige, jeg skal have noget body armor på her. Ja, det er jo det, jeg stod og gjorde, og så blev jeg skudt igennem... Jeg tror bare, de er ved med at spawn, faktisk. Jeg tror, du skal heller ikke have tid til at stå til body armor på. Hvad sker der? Var det det? Ja, det virker. Godt, så tager vi den her. Værsinger, kom nu! Værsinger! Der kommer en til. Bader. 3, 2, 1, nu. Nej, nu. Okay, jeg var ikke klar. Jeg er klar nu. Ja, nu er jeg bare skud. Lige numsen. Hvor meget liv har han? Han ligger stridt om numsen. Er I klar? Nu gør vi det. Kom. 3, 2, 1, nu. Hvad skal vi så gøre? Virkede ikke, eller hvad? Jo, det virkede. Det virkede ikke, så går jeg bare ind. Der er guld. Der har aldrig været låstikkerne. Der er guld, så skal der bare lootes. Kan du tage resten af det der? Kan du tage resten af det? Vi starter helt forfra. Vi dør bare. Inden du skal dø. Vi finder en eller anden, der vil dræbe os. Det der kan jeg skal. Hvorfor døde jeg ikke? Hvordan dør vi, så jeg kan bare høre sådan... Blink. Sådan, it's my turn. Så tager vi lige guldet her. Sådan. Jeg ved, om vi kommer til at løbe meget langsomt, når vi har grabbet alt det her. Vi skal også huske filerne. Åh, nej, jeg skal reload. For sådan der. Nice. Hvad var det? Hvad nummer? 67. Nummer 1. Ja, 67. 67. Altså, min lootbag er tom. Skal jeg holde noget for det pengeskab der, måske? Og det har du. Okay. Jeg tager det åbenbart. Jeg ved ikke, om der er mere ved at tage. Det kan godt være. Ja, der var meget. Men der mangler stadig pengeskab. Op i toppen, som... Jeg tror, vi har alt det, der er sådan... Maleriet. Gynne tager maleriet. Ja. Og der er liv her, hvis vi vil have. Der er medkit inde i pengestabet. Det var ikke mere til dig. Eller mere. Hvad finder du der, Gynne? Maleri? Det var ikke maleri. Det er ikke så meget værd, men færdig. Okay, lad os gå hen. Flere steder. Der er stadig flere keycards. Lad os gå hen og tage dem. Skal lige se, hvilken vej, der er bedst at gå. Der er noget herovre. Det der hus herovre. Hvad med herovre? Jeg hopper ned. Nå, jeg ved, der er pengeskab hernede ved mig. Jeg går over til guldhuset så. Det er sikkert vigtigt. Vi er nok nødt til at kønne til at protecte. Ja, jeg ved ikke, hvor kønne det bliver. Jeg kommer. Det er fordi, der er en god spawn lige på mig. Jeg tror godt, vi kan gøre det faktisk. Jeg kommer. Håndgranat. Okay, sådan der. Jeg er klar. 3, 2, 1, nu. Der er gold. Gold. Det giver mange penge, det her. Min bag er fuld. Ja, så prøver jeg at tage noget. Jeg kan tage... Nå, okay. Jeg har stadig plads i min. Der kommer mange her. Jeg skal lige have noget armor, jeg skal lige have noget. Han kan skyde gennem vinduet, Åh, for søren. Ja, selvfølgelig kan man da skyde gennem vinduet. Man skal bare kigge på mig, og så der kan jeg fandme loot, så... Jeg er gammel at tage armor på ham der. Der kommer en kynd. Hvor er jeg? Gønne, kig nu på det minimap! Jamen, han gik hele vejen rundt om. Jeg stod og kiggede. Hold ham her overfra. Kommer, der kommer tre over fra den anden side af kynde. Gå ind, kynde. Okay. Og er der åben? Okay, kynde, du går ind. For søren. Husk nu, du kan skyde gennem vinduet, kynde. Ja. Okay, hvor skal vi hen? Der er sådan nogle steder, vi kan rappel. Vi skal escape compound. Vi har fået alt, hvad vi skal have lige om lidt. Okay, så lad os få escape. Lad os komme ud herfra, mand. 2,5 millioner. Der er mere guld her. Der er mere guld. Kønne, er du fuld? Ja. Så hvorfor drikker du, når vi er på mission? Goddammit. Vi skulle have haft en fjerde mand. Vi skulle have haft ham der random med. Okay, kom. Vi rappeller herover. Vi kan rappelle ud herover. Hvordan gør vi? Vi har ikke det rigtige udstyr. No! Vi er nødt til at tage hoveddøren. Godt, mange gange kun kønne nu. Sådan der. Ja. Prøv at skubbe til døren, du er ikke stærk nok. Jeg prøver at skubbe til døren, jeg er ikke stærk nok. Men har vi ikke taget drainage tunnel? Tryk på knappen. Der er et eller andet her. Nå. Der var en knap. We so stupid. Goddammit kønne. Så er den ikke punkteret. Dig. Den er punkteret. Nice. Vi tager herovre. Det er en motorcykel. Hvor blev vi skudt fra? De sidder ude i... de er ude i træerne. Dem kan vi ikke se. Jeg har taget en Jeep. Jeg har stukket af. Nej, El Rubio er på vej. Jeg tager den ud over her. Ja. Genvej. Åh nej. Der var tre. Jeg kan ikke se noget som helst. Jeg er inde mellem træerne. Jeg er ingen jungle. Okay, jeg ved ikke, hvad vi skal rappelle for, men okay. Hallo, det her overlever vi ikke. Nej, jeg tror heller ikke. Kør. Ja. Min bil kører ekstremt dårligt, fordi den er punkteret. Der er en båd, jeg hedder fast. Nej, det her går ikke. Jeg er død. Vi skulle have taget en. Nej. Måske. Nå, okay. Rip.
Al vores penge, de er væk. Ja, altså. Vi kan bare tage en båd i stedet for. Hvorfor skal vi gå ud der? Langt helt forfra. Væk fra solen. Oh no. Nej, den starter her, hvor vi flygter. Rolig nu. Jo, jo, det tæller op. Fint nok. Vi har bare mange map. Øj, der er to. Kom der. Måske skal vi hække den her. Skal vi prøve at gå ud mod vandet, så vi finder en båd? Ja. Ja, ikke passer os alle sammen. Kom nu! Jeg er på vej. Du kunne sgu da se, der er masser af plads, kønne! Hvad er der i vejen med dine øjne? Nå, okay, det var den anden. Det var den anden, der kunne gøre det. The hell? Okay, der er simpelthen bare en helikopter. What the hell? Nej! Okay, væk med jer. Flyt jer. Okay. Det er en udødelig helikopter. Okay. Jeg tror, det er sådan en escape-måde. Okay, ikke så mand. Altså, vi går virkelig glip af mange penge. Vi kunne have fået meget mere. Jamen, hvorfor? Jeg ved ikke, hvad det er, der gør det. Jeg forstår det heller ikke helt. Hvad laver du? Det finder vi ud af. What? Kan de skyres under vandet? Det kan de nok gøre. Okay, vel, har I ikke... I har der dykker ting på vej? Ja, det har vi. Det her overlever vi ikke. Vi er nødt til at tage helikopteren ud. Ja, kom nu. Selvfølgelig. Men vi skal lige op på land først. Jeg er ikke der ved hånden. Oh shit, jeg kom til at kaste en granat i stedet. Kan vi tage den der helikopter ud overhovedet? De rammer vi ikke. Hvorfor kan jeg komme ud? Eller det her overlever vi ikke. Jo, kom nu. Kom nu. What? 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 Jeg har fejl. Altså, jeg er stadig i live. Okay. Måske skal vi i dækning eller et eller andet. Jeg går lige herind i sikkerhed. Hvor I hen? Og I her? Okay. Man kan ikke... Jeg tror ikke... Nej, jeg tror ikke, vi kan nakke den der. Han hedder man også... Man kan ikke nakke den. Vi er nødt til at løbe hen til flyet. Ja, lad os tage flyet. Go. Ja. Løb. Oh my god. Det virker zigzag. Jeg har trykket F. Kom så. Ja, det har jeg også, men den er meget gange rundt om. Er defense så aktiv? Skynd dig. Lidt. Hold fast. Dengo, han sidder bare der. Hold fast, Dengo. Jeg prøver, Dengo. Skynd dig, hvad kan jeg? Jeg zigzagger. Stop. Tilbage. Du kan ikke lette. Jeg flyver bare meget lavt. Nej, det er okay. Vi er nødt til at... Vi dør. Jeg flyver bare lavt. Måske. Okay, det skulle jeg. Told you. Mission failed. Dingo died. Wow, Dingo. Wow. Wait. Jeg tror ikke, vi har det rigtige udstyr til at klare det her. Vi har klaret alt jo. Hack the control tower. Take out the air defenses. Okay, vi skal hen til control tower. Hvorfor gør den det der hele tiden? Er det bare at købe bare hver mand for sig, eller skal vi følge sig? Ja. Lad os bare... Eller nogenlunde sammen. Og vi er nødt til at holde os væk fra vejene, fordi der kommer nogle psykopater i biler. Sådan, jeg kan tage en kontrol... Der er en helikopter efter mig. Ej, hvor er det sindssygt. Jeg udlægger låsen. Jeg skærer den op. Sådan. Hvor er det henne, jeg skal hack? Er det her? Det er her. Sådan, jeg hiver hele systemet. Oh my god. Åh, nu skal jeg til at hack, Det skal gå stærkt. Jeg kan aldrig huske. Okay, jeg tror ikke, han kan ramme mig her, når jeg står sådan her. Det var forkert. Det er nøjeren. Hvordan går det, Værsinger, med at hack? Jamen, jeg ved ikke, hvordan det her fungerer. Jeg kan ikke engang finde ud af at styre den. Jeg er ved at miste lidt modet på, det her kommer til at lade sig gøre. Nej, believe. Sådan der! Jeg fik den! Nice. Hacked. Connection successful. Jeg ved ikke, om air defenses er taget ud. Ja, jeg har disabled deres air defenses nu. Jamen, så kan vi bare køre hen til flyet, jo. Sådan, nu kommer vores air support der. Så, dreng, nu skal det gå chipped. Jeg flyver. Ja, det er fint. Jeg har trykket F. Ja, det er mig, der kommer til at sidde på siden nu. Hey. Så må jeg løbe på siden. Ah! Jeg røg igennem blazeren. Vent lige. Skynd dig. Nu håber jeg ikke, vi dør igen. Ej, det vil være rip. Sådan. Jeg hopper lige af, dreng. Okay. Nej, helst ikke. Jeg har skudt en lille smule på. Den ryger. Sådan. Bugger off. Fantastisk. Vi gjorde det, boys. Under 2 millioner. Ja, men vi skal jo lige lære det hele. Det var første forsøg, jo. Ja. Jeg tror, vi skal finde ud af, hvad er det? Jeg faldt af! Jeg faldt af! Det er ikke mig, der flyver. Det er ikke mig, der flyver. Hvordan kunne du falde af? Jeg ved det ikke! Jeg faldt af, fordi du lavede det der flip! Men klarede vi den alligevel? Det ved jeg ikke. Please sig det virkelig. Vi klarede det. Jeg har godt tænkt. Hvad skete der? Du faldt af, fordi jeg lavede sådan en snorretop. Ja. Han tager billeder af hans mor, ikke? Han savner helt at høre på Lester. Nej. It's over. Hvad? What the? Jeg sagde jo, det var et billede af hans mor. Det er Trevor, hans mor. Nej. Det er Trevor, hans mor. Hvordan vidste du det? What the hell? Nej, jeg gættede bare.
Det er sandt bare for sjov. Nej, hvor genialt. Den går, han får en halv million, og jeg får 1, jeg får 3 gange så meget, som den går. That seems fair. Ej, jeg får ikke engang achievement for at klare heist. Åh, oh, men altså. Nej, kønne. Så må vi gøre det igen. Hvor vi skal finde kønne, den går. Jeg er nede ved lufthavnen. Til lufthavnen. Ej, kønne, så langt væk. Ja, okay, jeg ved ikke. Warp drive, okay. Engage. Er du klar? Ja, skal jeg sige det igen? Engage! Oh nej, lander vi i... Parkeringsplads igen. Nej, det er perfekt. Du undgik lige over taget, mand. Kæft, hvor ja, det godt. Præcis. Nej, raket. Jo, du er så god til det her. Dingo, jeg fatter ikke, der er nogen, der er så god til at flyve i den her. Wow, jeg bliver helt røde kinder og alt muligt. Nice. Sådan. Når vi ud. Raket. Ui. Overvandet. Og land lige der. Yes, lige der. Det var præcis det, jeg ville have. Ja, oh, all right. Tracks. Hey, kønne. Ah, okay. Jeg kan lukke ham. Kan du? Jeg kan også lukke kønne. Jamen, jeg er herop. Jeg har ikke fået nogen penge. Jeg hopper. Ikke gør det. Jeg redder ham. Ikke gør det. Jeg hopper. Nej, kønne, stop ind. Kønne. No. Dingo. Brandmanden tog lige et billede af din bil. Ah. Oh, wow, Dingo. Ui. Ui. Wow, jeg er så fast. Hey, du surfer den. Jeg må surfe den. Hey, what? Nej. Hvem slukkede den? Så subscribe lige nu, eller så skyder jeg kønne. Subscribe! Jeg dør lige med, gør ikke? Hænderne op, kønne. Hvorfor er det, jeg slår, mens jeg har... De er punkteret. Vent. Jeg var også med. Men der er punkteret. Kør. Okay, det er, det er på egen risiko, det her. Go. Real human being. And a real hero. Are we human? Or are godt, we dancers? Ja. What the hell? Kønne sprang os i luften. Such a lonely way. Hjælp! Yeah! Der er en galning i byen! Der er en galning i byen hernede! Dengo, subscribe til ham! Nice. Hvorfor står mælken ude af køleskabet? Hvorfor er mine arkader stadig ikke kommet endnu? Hvad er det, jeg gør forkert? Jeg tror ikke siden alt, vi har bestilt dem. Prøv at vide, du skal ind til dem. You must finish setting up your arcade to use this setting. Har du ikke lavet... Nå! Ej. Hvad er det, jeg mangler at lave? Jeg skal lave en mission på computeren. Når du skal gå på casinoet. Okay. Ja, åbenbart. Ja, sorry, jeg skulle bare tage et billede. Sådan der. Jeg skal tage et billede af security camera. I er oppe i loftet et andet sted, mener jeg. Oh, no shit, Sjøller. Ja. Det er sammen en gamle mand der. Han hygger så godt nok med de to damer der. Han kan godt lide at snakke med dem. Jeg ved ikke, om det var meningen, jeg skulle tage et billede. Det skulle jeg. Jeg kan se dig herovre. Ej, det der gulv. Det der er helt til at blive drunk af, hva'? Vi får se, om hun så... Nå, okay. Sommertøj på agurk. Ved du hvad, det har jeg også nogle gange agurk. Så det er ikke så mærkeligt. Det er dejligt sommervær i dag, ikke? Ja, men han vil da have et billede af en side der med security keypad. Værsgo. Sådan der, mand! Bum! Så var der lige pludselig min casino var meget pænere. Eller min arcade, vel at mærke. Kender I to hinanden? Jeg kender jeg ikke. Jeg vil bare lige sige. Jeg vidste ikke, man må drikke herinde, men det er vel fair nok et eller andet sted, tænker jeg. Hvis det er for voksne. Det er bare sådan. Lad være med at lukke med børn ind, så okay. Kæft, det er et sang, du har lært, mand. Åh, det var mig.